Den er, hvad vil sige, højfrekvent, og man er på ude som smart grænse. Og gå frem og tilbage. Ja. Så er det signal. Jeg tror faktisk, hun er mere nysgerrig ved på hende. Jeg tror ikke, hun er bange for hende. Nej, det er også det. Hej Molly. Er det en sød hund, der kom der? Hun er ikke, i hvert fald hun er ikke tæt nok på endnu. Prøv at gå lidt tættere på. Molly? Det ved jeg godt. Jamen, nu graver jeg det. Hej, baby. Kom her. Hej Molly. Er det en spændende hund? Jeg tror ikke, der er noget der. Jeg tror heller ikke, der er noget. Nej, overhovedet. Hej. Hej. Vi ligner jo også hinanden. Ja, ja. Godt nok.